Imens at det første vi skal til at bygge lige kører henover her, så vil jeg bare lige sige at jeg arbejder på en Prison Block server. Og der er link til den nede i beskrivelsen, ellers så kan I finde den lige inde på kanalinfoen. Ellers så håber jeg, I kommer til at nyde videoen. Vi kommer også til at bygge et shelter. Så ja, husk at like og subscribe. Jo, alle sammen velkommen tilbage til endnu en Vi Bygger. Godt nok ikke lige hvad I ønsker, fordi der ikke kom nogen forslag med det. Så i dag der kaster jeg simpelthen ud og prøve at bygge en kanon. Det synes jeg kunne være sjovt, så det gør vi. Så ja, det er det vi skal prøve at bygge. Så ja. Det skal være cirka 6 lang. Ja. Så vi ligesom har det her fundament her. Og ligesom får bygget det, så kan vi lave sådan en her. Det vil sige 3 hen, 6 hen. Så skulle det gerne til sådan her ud. Jeg kan se, at jeg lige mangler noget her, fordi vi skal bruge noget her til. Jeg ser lige, om vi kan finde noget af. Det bliver så bare sådan en her. Håber jeg, det kan bruges, og så skal vi fylde noget vand i. Det kan vi jo passende gøre her. Så det ser sådan der ud. Nu placerer jeg det her om. Sådan der. Så det ser sådan her ud, folkens. Så klikker vi ind her. Bum, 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 bum. Der vil det se sådan her ud. Ja. Og det vil sige, nu skulle vores kanon basically virke. For eksempel, ikke? Så der tænker jeg lige, hvis vi lige bygger noget herovre. Jeg kan ikke huske, hvor langt den kan skyde, men vi bygger vi lige noget her. Jeg ved ikke, om man kan... Jeg ved ikke, hvis vi lige putter den ovenpå her. Jamen, det virker. Udover
hvor det her det ikke virker. Så spørgsmålet er, hvis vi lige prøver, nu prøver vi noget andet med den her. Tænker jeg. Så i stedet for 3, så bygger vi den lidt større. Bygger vi den lige lidt større her. Nu skal jeg lige huske, hvordan den blev bygget 100%. Så placerer vi 2 her. Sådan der, ikke? Der har vi ligesom bygget den del. Det var ikke det, der jeg vil placere. Det er jo egentlig bare, hvor vi placerer den. Ikke, så vil den gøre det der. Så nu prøver vi at fylde den op. Jeg er nok ikke lige med den. Yes. Og der tror jeg faktisk, jeg fandt ud af, hvad fejlen var. Så det fandt vi ud af, den del der virkede ikke. Man kunne ikke udvide sådan i hvert fald. Jeg har en anden idé. Prøver vi en anden metode. Nogen vil kalde mig dum for at prøve de her ting her, men nu gør vi det. Kører vi den op her. Fordi det var. Jeg vil følge. Ja. Prøver vi det. Jeg føler mig lidt dum, når jeg gør det her. Ikke herhjemme, fordi det er ikke i virkeligheden, men det er som om, der ikke er noget, der det fungerer ikke helt. Det her kan jeg godt mærke. Lige den type kanon der, den fungerer ikke. Den her derovre, den virker, så det er jo fint nok. Men jeg kan ikke helt se mig ud af, hvad det er, jeg gør forkert. Det kan godt være, at man bare ikke kan lave den større.
Ja. Vice versa, vi fik der bygget en kanon, og det gik ikke så godt. Så ja. Vi kan prøve at bygge noget andet her. Så det vil sige, at vi lige gør sådan her. Så det vil sige, at vi simpelthen laver en video, hvor vi bygger 2 ting på en gang. Som kunne være sjovt. Jeg kan ikke søge efter det, jeg mener. Jo, det kørte der. Prøv at bygge sådan en lille camp her i stedet for. Det burde vi godt kunne. Og vi fjerner det her træ her. Vi har plads til vores camp her. Så vi lige starter ud med at bygge et hegn rundt om. Det vil vi gerne gøre herovre. Lige her. Det skal faktisk være bredere, kan jeg se. Det vil sige, at jeg også lige skal fjerne det her træ her. Og noget med det fjernede sig selv, hvis man lige sørgede for, at de ikke fik mere. Det kan jeg huske en kommentar. Jeg husker folkelydets kommentarer. Husk hvad I skriver til mig. Det gør jeg. Det skal være 3 bred. Cirka. Vel, måske ikke mere.
idé til en alternativ måde at bygge det her på. Fordi så det man kan gøre, det er lige at se sådan noget her. Det venter vi faktisk til, at vi skal bygge ud, tænker jeg. Så en rigtig explore video går fra bump det hele til at prøve at lave en camp. Meget fedt på en eller anden måde. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg tog dem her ind i. Det kan vi godt smide dernede. Og du vil gerne lige bruge noget af det her. Lige til. Lige til at udfolde og udbygge det her lidt bedre. Så vi har lidt mere at arbejde med. Og jeg også din lille byggevideo. Den er også optaget samme dag, som den der lige er kommet ud i dag, onsdag, dejlig torsdag i dag. Ja, jeg har allerede tabt tråden for, hvad dag det er i dag. Det der skal vi heller ikke bruge med af. Så den her skal fat i. Sådan over det.
Sådan der. Så er det ved at have bygget en camp. Sådan der. Måske bare have en indgang. Sådan der. Så har jeg fået 2 ting i en. Jeg fik så ikke fortalt, hvor meget om jeg gør, men det er jo sådan der. Så må I lige se videoen et par gange, så kan det være ikke hjælpe. Men nu har jeg fået bygget en lille lidt ved siden af her, så det er fint. Så ja.